Så er vi i Hardballhallen. Det er en god sommeraften, og endnu en gang er der et par danske hardballspillere, vi skal hilse på. Jeg har fundet nogen, der skiller sig en lille smule ud i dag, og det er de her to gutter. I spiller jo som et hold, kan jeg se. Men til at starte med, hvad hedder I? Hvad så? Jeg hedder Benjamin. Ja, hvor længe har du spillet, Benjamin? Jeg har spillet i 3 år. Ja, og din makker? Jeg hedder Arne. Ja. Jeg har spillet i et halvt år. Ja. Nu til at starte med, der kan man se, at I har de her skrine orange trøjer på. Hvordan kom vi på den idé? Vi kom faktisk på ideen, da en af vores andre teammates, han spillede i, det var i vinters. Først spillede han i orange jakke, og så tænkte vi, hvorfor ikke være pisse provokerende. Og I oplever det ikke som en kæmpe ulempe, tænker jeg? En gang imellem jo, men det er også sjovt. Men den ekstra udfordring? Ja, tager vi med. Okay. Nå, men lad os se lidt på det grej, I har. Hvis vi tager dit våben først herovre. Jeg har en TM Highcapper, ja. M1. Og hvad har du gjort ved den? Jeg har gjort næsten alt ved den. Der er skiftet nogle fjeder og sat lidt lygte på og malet lidt og noget. Ja? Ja, stort set alt er skiftet i den. Så. Okay, og jeg kan se, at du skyder med slangen også. Hvor mange magasiner løber du med på sådan jeg en spil? Jeg har cirka 4, 32 skud. Ja. Og hvad har du så på ryggen af luftbeholder? Jeg har en... Skal jeg åbne det? Nej, det er så ikke. Jeg har en, 1,1 liters carbontank. Ja, okay. Hvor meget... Altså, er der luft nok til en aften, eller hvor der meget? Der er rigelig luft. Også til andre baner, hvor man spiller længere end her. Der er rigelig luft. Okay. Så tager herovre. Hvad skyder du med? Jamen, jeg har bare sådan en død kedelig slip M4 Classic Army. Ja. På carbonestav med Jacky. Ja. Hvor hårdt skyder sådan en der? Ja, det kan jeg selv stille den på flasken, men jeg plejer at skyde 1.4-1.5 joule, alt efter banen. Jeg må kun skyde 1 joule. Okay. Ja. Hvad bruger I så af kuglevægt til sådan noget? Vi kører 28. 0.28, ja. Okay. Hvad har du af tank på ryggen der? Jamen, jeg har en næsten med en tank. Jeg har bare en 0,8 liter til stedet for. Jeg har også rigeligt luft til de baner, hvor vi spiller flere timer. Ja. Også til flere gange. Okay. Har du behov for flere magasiner? Det er lidt forskelligt. Jeg må skyde gerne af, når jeg kører. Så har jeg bare 6 magasiner med. Okay. Så nu skal skyde nogen på lange afstander. Det plejer at være rigeligt. Ja. Så det fungerer. Okay. Jamen, så vil jeg sige tak. Er der noget mere, I vil tilføje lige til nye spillere? Eller? Kom ud og på hardballhallen. Det er pissefedt og mega sjovt. Og nu begynder de er med hele tiden, fordi du kører bare ned, og så spawner du, og så er du med på den igen. Okay. Jamen, så siger jeg tak, og så ses vi derude. Det gør vi. Okay.